Jamen, så er vi her på Sebring til årets første løb. 12 timers løb. Det er i sportsvognsræs, er det absolut en af de største klassikere, der er. Men det er også starten på et langt mesterskab. Så forberedelserne er godt i gang. Vi har haft lidt problemer indtil videre, men nu det er begyndt at gå rigtig, rigtig godt, så vi er klar til qualifying, som er lige om lidt. Sebring er i sig selv et utroligt hårdt løb, og det er på grund af mange forskellige ting. Selvfølgelig fordi det kører i 12 timer, men også på grund af banens layout, og at vi kører på de her forskellige underlag, både beton og asfalt, og det er utroligt ujævnt hele vejen rundt. Der er ingen steder, hvor bilen får lidt fred og ro til bare at gå slenter derudad. Det er hele tiden at bliver banket i bunden hen over curbs, ujævn asfalt, kæmpe store betonplader, som ligger lidt skævt, så den hopper og danser hele tiden, så det er meget, meget hårdt for materialet. Når man siger sådan som tommelfingerregel, at kan den holde 12 timer her, så kan den holde 24 timer på Le Mans, så det her løb er vigtigt af mange grunde, men det er i hvert fald en af dem, man får et rigtig godt billede af, om vi kan få det til at holde ned på Le Mans. Nu er vores bil jo ved at være lidt af en gammel dame, så det er sidste år, vi skal køre med den. Så den er ved at være rimelig holdbar, men vi finder stadig ting, der går i stykker. Udover at det er et kæmpe stort racerløb for teamsene, så det er i hvert fald også et stort løb for fans og publikum. Og der er så meget fest og ballade, der foregår i den her uge. Og det er bare blevet en kæmpe tradition, det her løb. Jeg tror, det er de samme folk, der kommer år efter år, men der kommer altså 100.000 af dem. Og de fester bare derude, at de laver et kæmpe store lejre, flotte lejre inde på campingpladsen, hvis man kalder det der. De bor derinde fester. De har været inde på banen siden onsdag, men de første gæster ankom til banen lige efter jul for at være de første, der kommer ind. De første gæster på Sebring hvert år får gratis billetter, og der er sådan noget prestige i at holde derude i flere måneder. I eftermiddag i qualifying skal Antonio qualify bilen, så jeg tager nok ud i sving 10. Turn 10, der er en kæmpe lejr, som altid har været store fans af Corvette Racing og mig. Så jeg går ud og sælger qualifying derude sammen med et par af de andre gutter.